er også nitrometan, der er i tanken, så hold jer på ørerne og snus godt ind af det, hvis I lige duften. Der er nogen, der siger, det er sundt. Hvis han laver en med havle, så trækker han her på en start her. Altså Finn Asserbo fra Tips, mine damer og herrer, Danmarks eneste topflyvekører, og han med rundt om Europamesterskaberne. Og ham kan I sikkert også opleve i Roskilde Race Day fra 1. september.